Var det brødren? Skål for de venner. Hey friends, og velkommen til den 7. december. I dag der har vi faktisk en lidt anden video med til jer, fordi førhen har vi lavet mange challenges. Men i dag der skal vi faktisk lave en opskriftsvideo. Og vi har faktisk lavet den her opskrift flere gange. Den har ligget på min kanal tidligere, og du har lavet den med Shitchef og sådan noget. Men det er en all-time klassiker. Og vi tænkte, at vi godt kunne tænke os at genskabe den og se, om der er nogle små justeringer, der skal laves til opskriften. Eller om den bare er god, som den er. Vi skal nemlig lave... brændte mandler! Vi elsker brændte mandler. Ida, hun laver brændte mandler hver evig eneste jul til os. Ja. Så vi tænkte, at vi gerne vil dele opskriften med jer i dag. Skål. Ida og jeg, vi lavede faktisk en brændte mandler-opskrift en gang i 2014, hvor Ida, hun er en lille mus. Og den tænkte vi lige ville starte med at se, for lige at få lidt inspiration. Er klar? Nej, for jeg har ikke lyst. Ej, ja, i dag så har jeg tænkte, også været tænder, før det var rettet. At vi skal lave mad. Jeg håber, at vi tager rigtig godt imod det. Jeg vil lige sige, at vi skal lave brændte mandler. Ej, hvad er det? Tænk, jeg har været sammen her. Så allerførst, så putter man ind. Ej, det er så sjovt. Det kan jeg ikke holde ud. Okay, hvis vi skal prøve at følge din opskrift, så er det jo først mandler på panden, og så er det sukker på. Holder på varmen og sætter sig fast på huden, så det er rigtig, rigtig vigtigt. Åh, wow, sikkerhedstips for jer også. Og så blander rundt. Og så når det begynder at blive sådan krystalliseret, så skal man blive ved, indtil det smelter. Alright friends, det er det, vi skal prøve nu. Er du klar? Ja. Alright, lad os prøve at se, om vi kan tænde vores handy dandy her. Vil du gøre os æren? Gør os æren. Det er faktisk super, super simpelt, fordi man skal bare putte alle ingredienserne på med det samme. Så vi starter med 200 gram mandler. Og det skal ikke være saltet eller noget spændigt. Det skal bare være helt almindelige mandler. Og 2 dl sukker. Og 1 dl vand. Så skal man bare sidde og dreje lidt i det, indtil det krystalliserer. Det gode ved at lave brændte mandler derhjemme, det er, at man går normalvis ned ad gaden, kan dufte brændte mandler, og så kommer man seriøst i julestemning. Og her der kommer hele jeres hus til at dufte af brændte mandler. I kan bare gange den her portion op, hvis I gerne vil lave mange flere, hvis I har en stor familie, eller nogen, som virkelig godt kan lide brændte mandler. Det er i hvert fald en god opskrift ligesom, at lave sådan sammen med familien og sådan noget, ikke? Og så er det altså også relativt hurtigt, vil jeg faktisk sige. I skal altså også lige aftale med en voksen eller en større en, så hvis I er nogle meget unge, inden I laver det her, fordi sukker er meget varmt. Ja, det er det. Altså, jeg føler mig ikke engang helt egnet til at lave det. Sukker mister heller ikke varmen sådan lige med det samme, så hvis man får det på huden, så kommer det til at brænde i ret lang tid. Så man skal lige være ekstra sikker. Nu er sukkeren blevet sådan ret fast i massen, og man kan se, at det sidder mere sådan fast på mandlerne. Se, nu er vi ved at fange noget rigtigt her, friends. Nu begynder det sådan at krystallisere. Man kan se, at der er sådan små sukkermasser, der ligesom klinges fast på mandlerne. Kan I se, hvordan det sådan smuldrer nærmest? Og man tænker, at det er det forkert. Det man skal faktisk, rigtigt. Ja, man tror lige, det er forkert, men det skal faktisk næsten nå at blive helt hvidt igen, sukkeren. Og når det så er blevet krystalliseret, altså det ligner sådan små sukkerkerner, eller hvad man kalder det igen, så skal du egentlig bare fortsætte, for nu skal sukkeren til at smelte, så det kan blive sådan ægte karamelliseret. Så venner, når det er sådan lidt smeltet, og de ser sådan helt gyldne og lækre ud, som om de bare er blevet dryppet i karamel, og så hælder du alle dine mandler over på et bagepapir, som er dækket med... Nej, bagepladen dækket med bagepapir. Præcis. Og så skal man fordele det så godt som muligt rundt, fordi at de klistres virkelig meget sammen. Ja. Så er bedre fordelt, de er nemmere at spise efterfølgende. Og her kan man jo også, hvis man er sådan lidt fancy, lidt ekstra, så kan man putte f.eks. appelsinsaft på, redde appelsinskal, man kan putte pørmyntesmag, kokos på, så man gerne vil lave dem sådan lidt anderledes og lidt ekstra. Nu er det så her, det begynder at blive lidt træls, ikke? Fordi nu skal man altså lige vente, så vi køler ned, for som sagt er de psykopat varme lige nu. Så vent sådan en god 10-15 minutter, før I spiser dem. I dag, vi kaster os lige ud i det og prøve at smage dem selv. Gør vi det? Ja. Nej, det har vi da ikke aftalt. Altså, de er varme, men de bliver også gode. De er stadig chewy, fordi de er meget varme. Ja, de er stadig chewy. Når de snart bliver kolde, så knaser de helt. Ej, det skal vi ikke aflade, at du kommer op til mig noget oftere og laver dem. Jo, det kan vi godt aftale. Godt, hvis du giver. Det smager sygt godt. Alright friends, vi håber sindssygt meget, at I kunne tænke jer at prøve den her opskrift derhjemme selv. Og hvis I så putter det på Instagram eller sådan noget, så husk at tagge Ida, så skal vi nok lige gå ind og stalke lidt. Og det er også en super cute lille gave at komme med, hvis man skal tage nogle familiearrangementer. Lige putte det i sådan en lille pose med en rød sløjfe på. Ja, eller et syltetøjsglas eller sådan noget. Et syltetøjsglas, så er det altså en virkelig lille cute hver indegave. Tusind tak, fordi I så med for det her afsnit af vores julekalender. Jeg håber sindssygt meget, at I har lyst til at følge med i overmorgen, hvor at der skal ske endnu en challenge, og vi glæder os sygt meget. Men husk, at I like den her video, hvis I godt kunne lide den, og subscribe, hvis I gerne vil se mere, og som ellers bare have det mega meget så godt, og glædelig jul, og vi ses i overmorgen. Hej! Hey.